Ja, goddag og velkommen. Håber alle har fået tunet ind på kanalen her, og vi går live. Den er 16.00, og vi har et stramt program. Jeg vil godt sige tak til Spotlight for at være med til at facilitere det her spændende arrangement. Tit er det jo sådan, at vi har jo rigtig, rigtig mange nye børsnoteringer i både i Danmark og Norge og Sverige faktisk og Finland. Og der sker jo typisk det, når man går på børsen, om det er Spotlight eller First North. Så har man en introduktion af selskabet, og investorerne møder selskabet og hører, hvad det er. Og tit og ofte er de jo også fuldt tegnet, kan vi se lige nu. Så der er stor interesse for at høre de her mindre selskaber, som I jo er blandt. Og så er der tit, hvad sker der så? Så fader lidt ud, og det er lidt svært at få taletid. Derfor synes jeg, det er mega fedt, så tusind tak igen til Spotlight. Og til de selv, 5 selskaber her i dag, I har lyst til at fortælle om jeres case og præsentere investorerne for, hvad er det, I kan, og hvorfor skal man investere i jer? Og så tak for det. Og hermed hurtigt videre. Jeg vil lige sige, inden jeg giver ordet til Jens fra Sessatech, som starter den her datingrunde med 5 selskaber, så husk, at efter hver session, og I har 20 minutter hver, så tager vi lige nogle spørgsmål til sidst. Så hvis I har spørgsmål, så skriv dem i YouTube-chatten. Så sidder min kollega Frederik ved siden og giver mig dem, og så stiller jeg dem til enkelt selskab. Så vi prøver at være skarp på tiden. Så yes, Sessatech, værsgo, ordet dit. Tak skal du have, og tak for introduktionen. Jeg håber, I kan høre mig. Sessatech er et relativt nystartet selskab, blev etableret i april sidste år. Det handler i virkeligheden om udvikling af godkendt medicin til børn, og vi er en gruppe af folk, der er utrolig passionerede omkring det her med at udvikle medicin til børn. Vi er tidligere fundet af Novo Seeds og er oprindeligt et spin-out fra Rigshospitalet i København. En forward-looking statement omkring vores statement i den her præsentation, og det ganske kort handler om her, det er, at der er en masse evidens, der taler for, at børn er ikke små voksne. Og desværre er der rigtig meget off-label use medicin, der ikke er godkendt til børn. Helt op til 70% af den medicin, vi kender, er desværre ikke godkendt til børn, men bliver brugt, fordi der ikke er nogen alternativer. Og det kan gøre, det er, at det kan skade børns organer. Og heldigvis så har der været fokus på det her en hel del år. Der er ikke så mange selskaber, der har haft det her som deres primært fokus, og det er vores måske fordel her. Men EMA, og EMA kender vi efterhånden så godt i de her vaccinationsdebatter, har haft et fokus på at lave et specielt program til at udvikle godkendt medicin. Så vi mener, at Sessatech har en betydeligt reduceret pipeline, dels fordi vores produkter tidligere er anvendt i voksne, men også fordi, at der er en meget klar udviklingsplan. Ganske kort, så handler det om Rethinking Child Treatment, som jeg nævnte før, at 70% af de den medicin, der i dag bliver brugt, er off-label use. Det er noget, der hedder en PIP og en PUMA inden for EMA, og det giver os 10 års eksklusivitet. Vi er en organisation eller en virksomhed, som har meget fokus på partnerskaber, og det er både det kliniske og også produktionen, så det er en stor del af vores setup. Derudover så er vores lead asset en næsespray til børn med akut smerte. Der er ca. 25 millioner børn i Europa alene, som lider af det her problemer. Og her taler vi primært inden for hospitaler og ambulance. Going forward, jamen, så er vores pipeline naturligvis interessant, og vores muligheder i resten af Europa, både USA og Asien. Men det er ikke noget, vi har fokus på nu, i og med, at vi er så nye. Og selvfølgelig, sidst men ikke mindst, så kan vi tale lidt om, hvad der er muligheder for os for lancering. Og der er vi både i overvejelser omkring partnerskaber, men jeg har også selv en aspiration om, at vi godt kunne gøre det her selv. CT001 er en næsespray til børn med akut smerte, og det vi kender i dag, det er måske det billede til venstre, hvor en masse forældre er involveret, og det er smertefuldt for barnet at blive stukket, hvis der skal gives en eller anden form for smertelindring. Men det er faktisk også ret en hård oplevelse for mange forældre. Og det er klart, at den her næsespray, udover at den har en yderst interessant safety-profil, som er meget vigtigt til børn, men den letter jo arbejdet for alle og gør faktisk, at der er mindre personale, og forældre skal
involveres mindre på skadestuer, eller hvor det kan være. Hvor er det, vi ser det her typisk, og det er en lille smule simplificeret det her, men det er jo både det, der hedder præhospitalsområdet, altså ambulancekørsel og sådan nogle ting, men også især emergency, hvor langt den største del af de ulykker og frakturer og problemstikker ligger med børn, og det er børn helt ned til et år, vi forventer, at produktet skal godkendes til. Og så er der selvfølgelig en masse omkring hospitalet, de operationer, procedurer og så videre, som også er et stort område, hvor der i dag er begrænsede muligheder. Et område, vi ikke har kigget så meget på endnu, og det er mest fordi, der er forskellige guidelines i hvert land, men det er selvfølgelig alle de her klinikker, hvor der bliver taget blodprøver og dentale arbejde også for børn, og det har vi endnu ikke inkluderet i vores overvejelser, men det er selvfølgelig noget, der eventuelt kan komme senere. Så vi kigger på et stort marked, og jeg er sikker på, at de fleste, der har børn, har været ude for det her. Jeg har selv været på skadestuen en del gange med mine børn, hvor jeg ville ønske, at der var en næsespray. Der er selvfølgelig alternativer i dag, og det er vigtigt at forstå, at det her det er et område, man har arbejdet med i årtier, ja næsten 100 år, fordi vi kender jo opioider, mange af os kender lattergas osv., og midazolam bliver også brugt. Så det her det er en lidt simplificeret oversigt, men det, der er værd at bemærke her, det er, at safety er enormt vigtigt her, fordi at der er mange af de her produkter i dag, der giver nogle bivirkninger. Der er mange af dem, der ikke er godkendt til børn. Der er flere af de her, som kan bruges, men som kræver specielt uddannet læger eller sygeplejerske. Og bare for at tage et eksempel, som mange omkring lattergas, det er man stoppet med at bruge i ambulancer, kræver også noget fasting og sådan nogle ting. Så der er ikke noget i dag, som kan decideret gå ind og give det, som CT-001 kan, nemlig en næsespray. Der er fentanyl, men det er absolut ikke noget, man vil anvende til børn. Så vi ser selvfølgelig og har fået en masse positiv feedback fra, at det her det er en kæmpe mulighed for CT-001, og selvfølgelig også os som virksomhed. Vores udviklingsplan, og det er den udviklingsplan, som er godkendt af EMEA, og det, der hedder en pediatrisk investigation plan, den består af 6 studier. To af dem er fuldført, og det er de 2 første, vi ser her. Vores studie 0204 er blevet sat i gang i forrige måned, og så er vi ved at sætte 0206 i gang. Så vi er rigtig godt i gang. Vi har fået rigtig positive resultater tidligere i år på det store studie, der har kørt i Sverige i mange år. Og det er et registreringsstudie. Og det er fordi, at den her formulering har været anvendt på enkelte hospitaler, hvor man simpelthen har produceret det magistralt, altså det vil sige på hospitalets eget apotek. Og det var et rigtig, rigtig positivt studie. Der var 328 børn, der fik den her kombination. Så vi er godt i gang med udviklingsprogrammet og har store forhåbninger til at komme i mål med de milestones, vi har sat i 2001. Og det er klart, at 2022 også bliver et interessant år for os. Men vi er relativt tæt på noget, der ligner en godkendelse. Og der er selvfølgelig mange overvejelser, der skal tages op i de kommende år, hvis vi selv skal gå videre med hele projektet, hvilket jeg selv håber. En lille smule om vores pipeline, fordi det er jo nok her, at man ligesom kan sige, at hvis vi skal blive et større selskab, så skal vi kigge på, hvilke andre muligheder er der. Vi får utrolig mange henvendelser i øjeblikket. Der er rigtig mange, der har gode idéer til medicin, som ikke er godkendt, eller metoder, som kan anvendes til børn. Vi har selv gang i 2 projekter, og dem vil jeg bare lige kort beskrive her. Det første projekt, som vi kigger mest på i øjeblikket ud over 001, selvfølgelig, det er 02, og det er også en næsespray, det er et helt andet stof, og det er til børn, der skal i MRI-scanning, som også er et relativt komplekst område, fordi det kræver i dag en fuld anestesi. Det er ikke særlig, der er ikke særlig mange børn, der kan ligge stille i så lang tid. Og udover det, så kigger vi også en lille smule på 003, som er en lokal bedøvende krem til åbne sår. Og igen, vi er inden for det, der hedder hospitalsområdet, så det er
er billedet her måske ikke helt retvisende, men vi vil ikke vise de mere blodige sår her. Så vi synes, vi har nogle rigtig interessante ting, og dem er der ikke funding til i øjeblikket, men det er klart noget, vi kigger på i øjeblikket for at ligesom udvikle hele selskabet til at blive en interessant spiller. Og det leder mig til denne her slide, som handler lidt om, hvad er vores aspiration? Hvor kan det her føre hen? Som jeg nævnte før, har vi fået en IPO i december sidste år. Vi har været i gang 3 måneder. Vi kigger, eller kommer til at kigge en lille smule på de muligheder, der er i USA og på 002. 003, og måske kommer der mere. Vi har en masse dialog med alle mulige, der er interesseret i at samarbejde med os, fordi det her med børn er ikke bare kroner og øre, men det er selvfølgelig også et spørgsmål om hjerte og nogle gange tårer for de familier, og der er rigtig mange, der har gode idéer til det her. Så vi har en eller anden aspiration om, at kan vi nå noget, der hedder 1-2 projekter om året, så kan vi blive en interessant virksomhed. Ganske kort omkring, hvem er bag Sensortech, hvad er vores baggrund. Jeg selv har været næsten 20 år i industrien. Jeg har min primære baggrund i Lundbeck, og jeg har desuden været konsulent for flere pharma- og biotech-selskaber. Vi har Lars, som er vores finance manager, som også har en baggrund hos Novo, og har været i industrien rigtig mange år. Og så er der selvfølgelig Bettina og Sten, som er founder og dem, der har udviklet denne her. De har brugt næsten 10 år på hele det her projekt. Det startede som en PhD fra Bettina, og de er begge i dag tilknyttet stadig Rigshospitalet. Og Sten, vores chief medical officer, han har været afdelingschef inde på Rigshospitalet for den pædiatriske afdeling i mere end 16 år. Så det er selvfølgelig et rigtig stærkt team inden for det her område, og det er klart, at den pipeline og det område, vi har i øjeblikket, det er meget targeteret, det er meget begrænset til pædiatri og især anæstesi. Men der er også muligheder for, at vi vil kigge uden for det her område, men det kræver, at vi har lidt mere track record inden for det her område. Men det gør os interessant fremadrettet, fordi det er en meget begrænset målgruppe af læger og sygeplejere, vi skal i dialog med, når produktet engang skal lanceres. Og derfor er det selvfølgelig også relevant for os på et tidspunkt at komme i gang med vores pipeline, så vi kan blive endnu mere interessante. Sidst vil jeg måske bare lige også nævne vores bestyrelse. Det har været vigtigt for os at få en kompetent bestyrelse på plads inden for life science. Er der måske flere, der kender de her navne. Vi har stærke folk fra Zealand og fra Ascendis, tidligere Lundbeck-folk og Symphogen-folk, og de har været en stor hjælp og er en stor hjælp til ligesom at udvikle selskabet, til trods for, at vi har været i gang ganske få måneder. Men det var en kort gennemgang af selskabet Sensortech, og hvis jeg skal opsummere, jamen vi har en lead asset, lead candidate 001, som har dokumenteret effekt i børn. Vi har fået godkendt vores studie fra Sverige med de 328 børn. Vi har en forretning, hvor vi har yderligere 2 pipelines, og der kunne komme flere til. Vi mener selv, at vi er sådan rimelig risikoafdækket, forstået på den måde, at vi læner os op af nogle guidelines for EMA, og vi har noget erfaring i, at de her produkter har været anvendt i rigtig mange år, uden at være godkendt, men som en magistral produktion. Og så har vi et yderst erfarent team. Det er relativt små studier, vi laver. Det er relativt en mindre kostbase, og der er rigtig mange muligheder for det, vi kalder value inflection points. Altså, vi kommer til at vise relativt meget værdi på kort tid. Så med det, så vil jeg håbe, at jeg får nogle spørgsmål eller noget interesse efterfølgende. Vi er meget passionerede om Sensortech, og vi håber, vi kan gøre en stor forskel, ikke mindst for alle de børn, der har et problem i dag. Jamen, yes, tusind tak for en fin præsentation her af selskabet på meget, meget fin tid og alt muligt, så stor ros for det. Der er faktisk kommet en del spørgsmål, så lad os tage dem. Ja. Nu nævner du selv, at I har en fin base for, at det er billigt for jer at udvikle. Der er en, der spørger lidt til omkostninger til udvikling her, når I skal til at ramp op. Har I penge nok til det, og hvordan ser det ud med de planer?
Ja, som jeg viste på en af de slides, altså det vi har rejst i sidste år, og den warrant, der kommer senere i år, som også var en del af prospektet, det gør, at vi kan gennemføre vores udviklingsplan på de studier, som jeg præsenterede tidligere. Det er klart, at vi har ikke funding i øjeblikket til at kigge på vores pipeline, og vi kommer nok også til at have lidt ressourcer, når vi skal i gang med en registrering. Men der er stadig et stykke vej i forhold til, om vi skal lave registreringen, eller vi gør det i samarbejde med nogen. Ja. Det lyder fint, leder hen til næste spørgsmål omkring med salg på et tidspunkt, hvis det er. Har I tænkt på, om I skal have partner til at sælge det, eller vil I selv sælge det, eller er det en, der spørger mig? Ja, det er et rigtig godt spørgsmål. Det skal ikke være nogen hemmelighed, at jeg har en stor passion for det her. Jeg har arbejdet med kommerciel salg i rigtig, rigtig mange år, så jeg vil gøre meget for, at vi selv kan komme til at markedsføre det her i dag. Men det er i sidste ende et spørgsmål, som vi og bestyrelsen skal vurdere, også fordi der kan komme nogle interessante tilbud, som vi kan måske ikke sige nej til. Men jeg håber, at vi kan gå rigtig, rigtig langt. Så et mere omkring, der er nogen, der spørger interesseret omkring, nu er det jo til børn det her, hvad med til tandlæger eller hovedpine til voksen? Kunne det bruges til det, er der nogen, der spørger? Ja, jeg tror, jeg nævnte på en af slidesene også, at der er flere tandlægeklinikker, og det er sjovt, fordi vi laver faktisk et studie i tandlægepatienter, fordi det er en rigtig god smertemodel. Det er lidt forskelligt, hvordan man kan bruge det her i hvilke lande, fordi vi er ude i, at det er jo et opioid, og det kræver, at det her, det er de præparater, vi sammenligner os med, det er kun til hospitalsbrug. Så det her med kronisk smerte og sådan noget, det vil ikke være relevant. Der er flere, der har spurgt os, kan man bruge det her til voksne, som også har en form for akut smerte i forbindelse med ulykker. Og det kunne man godt, men indtil videre så strider det lidt imod vores vision omkring børn. Ja, så en mere, der spørger, det er et svært navn, en der spørger, hvad er baggrunden for navn, er der nogen? Ja, men Cessatec, det var lidt et projektnavn, og Cessatec, det kommer egentlig af cessation, altså det her med at få ting til at forsvinde eller holde op, og tech er lidt biotech, men holder egentlig også noget omkring teknologi og administration. Så projektnavnet blev til virksomhedsnavnet, og det er rigtigt, det klinger måske ikke lidt i alle ører, men nogle gange er det meget godt at skille sig lidt ud. Der var i hvert fald en forklaring på navnet, det er jo fint at få det, kan man sige. Så. Jeg tror faktisk, vi har været de fleste igennem. Der er en, der spørger lidt, jeg ved ikke, om du kan svare på det, lidt svært. Om jeres market cap på cirka 60 millioner lige nu, kan man benchmark jer med nogen? Er der nogen sammenlignet med inden for det biotek, der minder om jer, eller i samme størrelse? Eller? Nej, jeg tror, det er svært, ikke også, fordi vi faldet en lille smule de sidste par måneder, til trods for, at jeg har sendt så mange pressemeddelelser ud, og som du selv var inde på indledningsvis, så handler det her om, at vi kommer til at markedsføre os en lille smule mere, og rigtig meget mere, når vi kommer til andet halvår. Det er en meget, meget, meget lav værdi, vi har i øjeblikket. Det vil jeg mene. Men der kan ske rigtig meget, og nogle gange er det sådan med de her små virksomheder. Jeg er ikke så... Hvis det er svært at benchmarke os til noget, så skal det måske være nogle af dem, der er med på de selskaber, der er med i dag, uden at fornærme nogen. Men man skal også huske på, at jeg tror, vi alle sammen har en eller anden tanke om, at det her, det skal fortsætte i rigtig mange år, og hvis det her, det skal blive interessant for bestyrelsen, så skal selskabet i mindst 10-dobles i værdi. Ved du hvad? Den er 16.20, så lad det være det sidste ord. Det er godt. Tak for hjemme. Tak for præsentationen af. Og vi iler videre til CureSight, så værsgo. Du tager bare plancherne. Ja tak. Mit navn er Ulrik Krasilnikov, og tak for invitationen. Jeg vil sammen med Andreas Kær, co-founder af CureSight, præsentere selskabet i dag. Lige en kort forberedt look, en statement omkring vores antagelser, de skal lige tages med det, de nu er. Kort præsentation af CureSight. Jamen, altså, vi er fast... Ja. Ulrik, jeg tror ikke, sliden er på. Jeg er ikke sliden er på. De ikke kommer op i nogen, nej. Kan I se noget nu?
Nej. Ikke nu. Kan I se min skærm? Nej, ikke rigtigt. Det er ikke på endnu, nej. Er jeg angivet som co-host? Ja, du skulle meget gerne kunne præsentere. Jeg kan se, der ikke foregår ikke noget her. Hvis ikke vi kan få dem på, Andreas, har du dem også, eller så kan jeg prøve at se, om jeg kan dele dem. Kan du prøve at dele dem? Ja, men det er bare, er I sikker? Nu kommer de faktisk, Ulla. Nu kommer de. Vi starter lige forfra. Perfekt. Yes. Jamen, sådan er det med Zoom. På trods af 13 måneders øvelse, så er det stadigvæk en udfordring for mange. Men tak fordi vi måtte deltage i dag til det her Nordnet Live webinar i samarbejde med Nordnet og Spotlight. Jeg er CEO for CureSight, og i dag vil jeg præsentere selskabet sammen med co-founder of CureSight og professor Andreas Kær. Jeg har lige en kort statement i forhold til vores antagelser fremadrettet. Og inden jeg går til highlightsene på selskabet. Altså, vi er et klinisk fase 2-selskab, etableret tilbage i 2013, og baseret på mere end 10 års grundforskning inde på Rigshospitalet med Andreas Kær i spidsen. Det, vi har udviklet, det er en diagnostisk platform, som vi benævner U-Trace og kan anvendes inden for mange cancersygdomme. Lige nu så bliver det anvendt i godt og vel 8 cancerindikationer, hvoraf 2 er færdiggjorte, og en tredje er undervejs i fase 2. U-Trace er blevet testet i mere end 400 patienter nu, og dermed antaget til at være et sikkert produkt, og dermed også voldsomt de-risket i forhold til at komme på markedet, i og med at vi er tæt på fase 3 i flere indikationerne. Vi er på vej ind i kraftigt stigende marked, og det vil sige, at i de næste 10 år forventes det at femdoble fra ca. 6 millioner US dollar til, eller milliarder US dollar til ca. 30 milliarder. I 2030. Derudover så har vi brugt rigtig mange ressourcer på vores IP-position og vores patenter, således at vi har udstillet patenter i både USA, EU, Canada og Japan. Og endelig så kom vi jo på markedet her i, eller på børsmarkedet her i oktober efteråret, og det var netop for at rejse små 100 millioner, hvor halvdelen er kommet i kassen nu, og resten forventes indfriet i forbindelse med vores warrantsprogram her i efteråret. Og det er til finansiering af vores fase 3-studie inden for hjernekræft, blandt andet også i gangsættelse af vores terapeutiske option, vi benævner U-Treat, med det så for behandling af hjernekræft. Vi har udarbejdet en lille præsentationsfilm, der gerne skulle forklare lidt mere detaljeret omkring, hvad er vores teknik og hvordan den fungerer, som vi lige vil afspille for jer, og forhåbentlig så giver vi et bedre indblik i, hvad vi gerne vil opnå. More than 50% of all cancer patients would at some time receive external radiation therapy. However, traditional radiation therapy also irradiates healthy tissue, leading to serious side effects. This limits the use and impact of the therapy. CureSight has developed a new type of radiation therapy that solves this problem. CureSight's technology builds on the principle called targeted radionuclide therapy. Here, the patient is not irradiated from the outside, but instead a compound is injected into a blood vessel from where it automatically seeks out the cancer and any metastasis, and from there sends out radiation. The range of the radiation is just 1 millimeter, and therefore only the cancer and not the healthy tissue is irradiated. In contrast to traditional radiation therapy, CureSight's method can also be used to treat patients with widespread disease.
Our compound targets UPAR, a receptor expressed in cancers, but not in normal tissue. But how can we know if the therapy reaches the cancer? The answer is with imaging. Using the exact same UPAR targeting compound as for therapy, but modified for imaging, we can exactly predict where the therapy will work. This is called the theranostic principle. By starting with imaging, only patients with a clear tumor uptake will proceed to targeted radionuclide therapy. This is personalized, tailored therapy. Although UPAR theranostics can be used in most tumors, we will start with glioblastoma, an aggressive brain tumor, as a first indication. Glioblastoma has a poor prognosis, with half of all patients dying within 1 year. 10% of these patients are children. Curasight now raises funds for development of a theranostic platform and for the first clinical testing in brain cancer patients. We are heading for an initial public offering on Spotlight. Ja, jeg håber, at den gav en idé om, hvad det er, vi opererer med. Og Andreas vil uddybe det yderligere i de kommende minutter her. Men lige inden jeg giver ordet til Andreas, så vil jeg også lige give et view på markedet, som vi tapper ind i. Altså det nukleare medicinske marked worldwide. Som jeg nævnte indledningsvis, så vil det jo vokse ret kraftigt. Og særligt inden for det terapeutiske område, som vi også er på vej ind med U-Treat, er det eksponentielt stigende med vækstrater på 30% om året. Så det er derfor, at vi også forfølger det spor. Men CureSight vil være både på det diagnostiske og terapeutiske spor i forhold til markedsdannelsen også. Ja, så vil jeg tage lidt detaljer omkring det, som filmen viste, at de her stoffer, både til terapi og til at lave billeder, det target, det er vores stoffer rettet mod, hedder UPAR. Og det, der er smart ved UPAR, det er, at UPAR det er en markør for aggressiv cancer, så vi kan altså gå ind og bestråle de aggressive celler i canceren. Og samtidig så er det et target, der ikke er udtrykt i normalt væv. Det vil sige, at når vi indsprøjter de her stoffer, ja, så sætter de sig på kræften, men ikke normalt væv. Og det er derved, at behandlingen bliver meget skånsom. Så tager den næste slide. Så er det jo sådan, at som det er benævnt, at vi kan forudse, hvor vores terapi går hen, fordi det er det samme stof, vi har i en udgave til billeddannelse og til terapi. Og den udgave, som er lavet til at diagnostisere med, den vi kalder U-Trace, den er som sagt blevet afprøvet i en række forskellige studier og er under afprøvning. Og det er fordi, at UPAR det er udtrykt på cancer, på kræft, ikke i normalt væv, men det er heller ikke specifikt for en enkelt type cancer. En række andre produkter, man udvikler, de kan kun sætte sig på én cancer, fordi man har target, der er specifik for en bestemt type cancer. Men i og med, at UPAR er generelt for kræft, ja, så kan vi altså applicere teknologien på mange typer kræft. Det betyder ikke, at det giver mening, eller det vil være værdifuldt i samtlige kræfttyper, fordi nogle kræftbehandlinger, jamen de går rigtig godt, men andre steder går det ikke så godt, og det er blandt andet hjernekræft, det kommer jeg tilbage til. Og vores terapeutiske produkt, der er i afprøvning i dyremodeller lige nu, ja, det har vi kaldt U-Treat, så Trace for at følge og Treat for at behandle. Ja, på den næste slide. Jamen, hvor er så grunden til, at vi lige har valgt hjernetumor som den første cancerindikation? Det er, at det er en meget alvorlig kræftform, hvor der stort set de sidste 15 år ikke er sket nogen ændring i, hvor godt det går patienterne. Så man har altså prøvet at lave en masse terapier, men har faktisk ikke været succesfuld. Det, man gør i dag, det er i praksis det samme, man gjorde for 15 år siden. Det er ikke en meget hyppig cancer, men det er den hyppigste hjernetumor. Der er alligevel 65.000 nye tilfælde i USA og i EU. Og som sagt er 10% af de her patienter børn. Vi starter ikke børn, når vi når til den kliniske del, men det er jo oplagt, at hvis det viser sig effektivt, ja, så er der endnu flere leveår at hente, hvis det virker effektivt i børn. Og der kan det være endnu mere vigtigt også, at det er en skånsom form for behandling.
Filmen viste også, ja, at gennemsnitsoverlevelsen er cirka et år, og kun 1 ud af 20 patienter er i live efter 5 år. Så der er virkelig rum for forbedring, og vi håber selvfølgelig, at det her kan komme til at gøre en stor forskel for patienterne. Det er i høj grad det, der driver os i CureSight. Så tager det næste. Ja, så what you see is what you treat, og det er egentlig bare en illustration af, at det her er et billede lavet med U-trace i en af de her hjernetumorer, og I kan se der, hvor der er rødt inde i midten, ja, det er der tumoren er. Til venstre kan I se et MR-billede, hvor det er hvidligt, altså lige krydset. Og det er altså sådan, at hvis vi laver en scanning, hvis vi først giver vores helt ufarlige stof til diagnostik, og så ser vi, jamen det optages i den her tumor, så ved vi også, at når vi kommer med U-treat, fordi det opfører sig på nøjagtig samme måde, hvor det går hen og binder sig, ja, så har vi allerede forudset, at det her er en patient, det virker på. Det er langt de fleste patienter, det her optages i, men hvis det her havde været en patient, hvor vi slet ikke kunne se noget på scanningen, ja, så ved vi også, det var en patient, hvor man ikke behøves forsøge sig med terapien. Og på den måde kan vi lave den her skræddersyde terapi, at man kun bruger terapien på de patienter, hvor det er relevant. På det her næste slide, der ser man igen lidt beskrevet, hvordan det fungerer. Man indgiver det altså, i stedet for ekstern almindelig stråleterapi, der er strålekanon udefra, ja, så giver man det, man sprøjter simpelthen stråleterapien ind, og så sætter den sig alle steder, hvor der er cancer. Det betyder også, at hvis en kræft er meget spredt med mange metastaser, ja, så får man også stråleterapi af alle dem. Hvis man har mange metastaser, kan man ikke lave stråleterapi med en almindelig strålekanon, fordi at det jo ødelægger, eller det beskadiger også normalt væv. Rækkevidden af den her stråleterapi, vi sprøjter ind, når den har bundet sig, det er kun 1 millimeter, og det vil sige, derfor får vi netop ikke bestrålingen af alt det raske væv. På det næste slide, der kan man se, hvad der er det elegante ved at lave den her slags målrettet stråleterapi. Det er tværsnit af hjernen, vi har vist her om tegning, og til højre der ser vi, hvordan U-treat forventes at virke. Jamen, det sætter sig i tumoren, ligesom det billede så. Hvis man bestråler udefra ved traditionel stråleterapi, og det er til venstre, ja, så gør man det, at man bestråler fra en række forskellige vinkler, og på den måde så får man mest stråling i tumoren. Men man stråler altså ind igennem det raske hjernevæv, og det er meget ofte det, der bestemmer, hvor meget eller hvor lidt stråling man kan give. Så det er en meget mere skånsom stråleterapi, og det er også derfor, det her marked det vokser med 30% om året lige nu, fordi der er mange, der anser det her for den moderne type stråleterapi. På lang sigt, der forudser vi i CureSight ikke bare, at folk vil bruge U-treat, men en række forskellige af de her stoffer, fordi det vil simpelthen blive den nye måde, man laver stråleterapi på, fordi en strålekanon, ja, det er en meget grov måde at gøre det på, og man beskadiger normalt liv. På det næste slide. Ja, det er omkring markedet, og det er jo todelt i relation til CureSight, i og med, at vi både går på den diagnostiske del og den terapeutiske del, altså hvor det er estimeret til ca. 200 millioner euro, ca. 1,5 milliard danske kroner. Og kigger vi på det terapeutiske, jamen, så er det en helt anden boldgade. Så er vi oppe på 11 milliarder euro, svarende til ca. 80 milliarder danske kroner. Men det er baseret ud på de nuværende prissætninger af tilsvarende eller sammenlignelige produkter. Og den anden indikation, det var så hjernetumor, og det er jo den hovedindikation, pengene børsnoteringen blev rejst til. Den anden indikation, hvor vi i den nære fremtid ser rigtig stor værdi, det er inden for prostatacancer. Og prostatacancer er lidt i den modsatte ende af hjernekancer. Hjernekancer har en utrolig dårlig prognose. Prostatacancer, det er karakteriseret ved, at de fleste dør med og ikke af deres prostatakræft. Problemet er bare, at det er svært at forudsige, for hvem det ikke er korrekt. Så det er lidt ærgerligt, hvis man bare en af dem, der døde af, men ikke med prostatakræft. Så det er meget anerkendt, at inden for prostatakræft, der har man behov for metoder, hvor man kan forudse, hvilke tumorer man i virkeligheden skal holde fingrene fra, og ikke lave nogen aggressiv terapi.
Og grunden til, at man ikke skal gøre det, især ikke kirurgi, det er, at hvis man fjerner prostata, ja, så bliver op til 70% af de patienter, der har været fjernet prostata, de bliver impotente. Og det er lidt ærgerligt, hvis det ikke havde været nødvendigt at fjerne tumoren. Så på det næste billede, der er vist, hvordan vi ser, at U-trace kan bruges i stedet for i dag, hvor man tager biopsier. I dag tager man biopsier og prøver at bestemme, hvor aggressiv tumoren er, men det er ikke ret reproducerbart. Og derfor så anlægger man lidt en better safe than sorry strategi, der fører til en utrolig stor overbehandling. Man fjerner altså langt flere prostata, end det er nødvendigt, men det er fordi, det er svært at forudse, om de er aggressive. Og vi har med U-trace lavet et i og med, at den viser canceraggressivitet, så er måden, vi vil bruge U-trace på, det er simpelthen til at lave en scanning, og hvis der er højt optag, ja, så er det en patient, der skal behandles aggressivt, for eksempel terapi. Hvis der er lavt optag, jamen, så kan man sætte an. Og på det næste billede, der er vist, hvordan sådan en upar PET ser ud i en prostatacancerpatient. Til venstre med de røde pile, der er vist hele prostata, altså ikke tumoren. Og så er der til i midten vist, hvordan UPAR-PET optages i sådan en tumor, og så er de to billeder lagt oven på hinanden. Så det her er altså en patient med højt optag, og det vil sige, at det her vil være en patient, hvor man vil sige, jamen der skal opereres. Hvis optaget havde været lavt, ja, så ville man sætte an. Og på det næste slide er vist, at der er lavet et studie fra Rigshospitalet, hvor man har sammenlignet de her biopsier. I øvrigt skal jeg lige nævne, biopsierne i en ikke ubetydelig del leder til infektion og blødning, så det er heller ikke en behagelig procedure. Og her er altså vist i studiet fra Rigshospitalet, at der er en sammenhæng mellem det, der hedder Gleason score biopsi og optag af U-trace. Og dermed, at U-trace kan gå ind og blive benyttet i stedet for. Hvis vi ser det næste her, ja, så er det, der er vist, det er, at man kan lave et cut-off. Man kan så at sige skille fårene fra bukkene. Hvis der er et højt optag af U-trace, så er det det samme som, at der er en høj patologisk score, altså Gleason score. Og ideen er så, at metoden forhåbentlig, og det skal naturligvis vises i et fase 3-studie, kan spare nogen for at blive unødigt opereret og impotente, og spare en række for at få taget de her gentagende biopsier for at følge sygdommen. Der kan man i stedet for at få lavet en scanning, for eksempel en gang om året. Og hvis optaget så er U-trace pludselig stiger, ja, så er det nok en patient, der på det tidspunkt skal behandles mere aggressivt. Ja, og markedet inden for det område, vi er i gang med her, i forhold til prostata, primært med diagnostik, det vurderes til ca. 1 milliard euro, svarende til ca. 7,5 milliarder, og det er baseret på ca. 500,000 patienter, nye patientcases hvert år, med 161.000 i USA og ca. 360.000 i EU. Men igen baseret på den nuværende prislabels, som gives for myndighederne. Ja, så man kan sige, i supplement til det, Ulrik siger, hvor hjernecancer er meget, meget alvorligt, og der er ikke så mange tilfælde af det, ja, så prostata for mange knap så alvorligt, men for nogen er det alvorligt, og der er en meget stor mængde af det, så derfor vil det være smart, hvis man kan bruge en scanning. Det her viser bare vores udviklingsplan og de milestones, der er, og som sagt, så er de penge, der er rejst, det er altså det, der har med terapi at gøre, er i grønt, og det, der har med billeddannelse, det er i orange. Og de væsentligste aktiviteter nu, det er, at vi gennemfører, det har vi startet, de prækliniske studier med vores terapeutiske ligand, og så at vi forbereder til at lave en fase 3-studie med imaging i hjernecancer. Og det skal selvfølgelig det hele lede til, at vi, men det kræver ny kapitalrejsning, selvfølgelig også klinisk afprøve behandlingsdelen. Ja, det var slutningen på vores præsentation. Jeg håber, at det har givet anledning til yderligere spørgsmål, og der er også basis for et par spørgsmål i det her forum, selvom vi er tæt på de 20 minutter. Ellers er man velkommen til at kontakte os respektivt efterfølgende også, eller sammen. Send en mail til os eller til mig, så skal vi nok svare hurtigst muligt, og så præcis vi nu kan inden for de rammer, vi nu har at gøre det for. Jamen, det er godt, Ulla. Tusind tak for spændende
præstationer af begge to. Der er faktisk kommet en del spørgsmål til det, så jeg prøver lige at bonde dem lidt sammen. Der var faktisk en, der spurgte lidt her på jeres mellemtider på hvornår der kommer flere nyheder, men det var det, jeg viste lidt her det sidste. Så kan man forvente sådan to mellemtider, hvad skal man sige, her i 2021? I 2021 kan man især forvente, at der begynder, at der vil komme, altså som sagt, vores præmiske, vores terapeutiske studie i de her dyremodeller, og det er jo dyremodeller, med, hvor de cancer, der er implanteret, de er fra mennesker, så det er sådan set human cancer, men i dyr, der bliver testet. Der vil komme mellemtider på det studie i 2021 løbende. Det vil være afsluttet i 2022, og så vil der, ja, og så vil der så være, at der bliver lagt op til det kliniske studie, og det vil så være de forberedt, der vil så også komme, der skal jo søges om det, og den endelige protokol skal laves. Det vil være i 2022, så vil det studie løbe ind i 2023. Okay. Der var et mere her. Der står noget med, der er en konkurrent, der hedder, nu kan jeg ikke lige kan udtale det, Northwest Biotherapeutics, NWBO eller sådan noget, som er i fase 3 forsøg med et eller andet produkt til hjernekraft. Kender I dem, og forventer I, at det er en konkurrent? Ikke, altså, jeg må erkende, at jeg ved ikke, jeg kender det ikke præcis. Altså, det man kan sige, det er, det lyder ikke som nogen, der laver, altså, vi har ikke nogen konkurrenter umiddelbart inden for radionuklidterapi i hjernetumor, og man kan sige, at al cancerterapi, man snakker om, at det baserer sig på på flere søjler. Typisk kan man sige, at kræft, det behandles ofte med kirurgi, stråleterapi og kemo, og i dag også immunterapi. Og det er i næste tilfælde kombinationer, og det vi gør, det er, at vi går ind på den del, der er stråleterapi. Vi går ind og erstatter stråleterapien med det her nye koncept. Og det der er der ikke nogen, der lige præcis arbejder med det. Det, der er attraktivt ved det her, det er, at alle de her patienter i dag, eller stort set alle, de får faktisk ekstern stråleterapi. Det vil sige, man ved, at det er en del af behandlingen, at de skal have stråleterapi. Det vi gør, det er, at vi erstatter det med noget, der forhåbentlig er mere effektivt og væsentligt mere nænsomt. Men det betyder ikke, at der ikke foregår. Altså, det er klart, når noget ikke er blevet bedre i 15 år, så er der jo selvfølgelig andre, der arbejder på at gøre det bedre. Men typisk er det i en lang række af de andre områder, altså i de medicinske terapier. Og det kan meget vel være, at man skal bruge både vores teknologi og noget af det andet, der er under udvikling. Fordi næsten ikke noget kræftbehandling baserer sig kun på én type terapi. Men det giver meget god, for det ene spørger nemlig også til, hvem er jeres største konkurrenter? Der har I ikke nogen sådan fuldstændig sammenlignelige, siger du. Så lige en ting mere. Flueguide, er der også nogen, der spørger ind til, hvad er det præcis, de laver, og de kan I komme ind på det? Hvis ikke ja, det er sådan set, det kan vi sagtens, altså, fordi det er jo ikke nogen hemmelighed, at jeg har også været med til at stifte det selskab. Det passer rigtigt, altså jeg har lidt delvis svaret på det, når vi snakker om de her forskellige søjler. Det, som Flueguide gør, det er, at Flueguide, de forbedrer den kirurgiske del. Altså operationen. Og det, som Duracite gør, det er at forbedre stråleterapien. Så det er så at sige to af de tre, fire principper, man vil bruge samtidig. Og alle de her patienter, der bliver opereret, jamen de får også stråleterapi. Så de to ting understøtter hinanden. De konkurrerer ikke. Ved du hvad, vi super godt svaret, og vi lukker ned nu for at være sådan lidt hårde på det. Hvis der er et par spørgsmål mere, så kan det være, at vi sender dem hen til jer, og så kan I sende videre ind på chatten. Så tak til Andreas Ulrik for fin præsentation. Lige måde. Tak for, at vi måtte være med i dag. Og så er det Ile videre til Hans for Risk Intelligence. Værsgo på podiet. Ja, tak skal du have. Og først og fremmest tak, fordi at vi måtte være med her i dag. Tak til både Spotlight og til Nordnet. Nu skal vi til noget helt andet. Det har været spændende at høre om de første to præsentationer, men meget, meget langt fra vores forretning. Det vi laver, det er, at vi laver en ydelse, som er trussels- og risikovurderinger inden for sikkerhed, som vi leverer globalt. Og det gør vi primært igennem et cloud-baseret system, som vi kalder Risk Intelligence System, der består af tre moduler, Marisk, Portrisk og Landrisk.
det maritime, havne og det landbaserede. Det er baseret på en abonnementsbaseret forretning, som består af abonnementer, der er betalt 12 måneder upfront. Vi har en historisk renewal rate, altså en churn, som ligger mellem 0 og 2%. Derudover så har vi nogle abonnementsbaserede efterretningsrapporter, som er ugentlige, månedlige eller kvartalsrapporter, og de bliver leveret digitalt via med PDF, og det er igen abonnementsindtægter. Så har vi noget konsulentforretning, det vi kalder advisory services, som støtter op om vores kunders processer, og det er enten skræddersyd eller delvist skræddersyd. Hvad er det for noget, vi taler om her? Hvad er det for noget sikkerhed, vi taler om? Er det cyber? Nej, det er det ikke rigtigt, med mindre at det indgår i nogle af de her ting. Vi ser ikke cyber som en trussel for sig selv. Vi ser det som en type, en metode, som de forskellige grupper eller grupperinger, eller hvad det nu er, stater, kan bruge til at opnå forskellige mål. Det vi kigger på, det er organiseret kriminalitet, det er terrorisme, det er pirateri, det er oprørsbevægelse, det er krig og militære konflikter, og så er det helt nede på det lave niveau, det er tyveri og subsistenskriminalitet. Hvad er egentlig vores Coca-Cola-opskrift? Hvad er vores secret sauce? Jamen, det er ikke så meget vores teknologiske platform. Det er der sikkert nogen, der kunne gøre lige så godt, eller måske endda bedre. Det er vores viden, det er vores kildenetværk, som vi har opbygget igennem 20 år. Det er vores database, det er vores indsigt, det er vores analysemodel, som vi selv har udviklet. Det er vores relationer til kunder, til partnere, til organisationer i hele verden. Det er vores ekspertise og erfaring, både som enkeltpersoner og som virksomhed i hele verden. Hvad er vores langsigtede strategi? Jamen det er egentlig at blive en form for Bloomberg inden for det, vi kalder Security Risk Intelligence, med en omsætning på mellem 100 og 400 millioner inden for en 5-10-årig periode. Og man kan sige, hvorfor er der sådan en stor spænd? Jamen det er der, fordi de 100, det er nok, hvad vi kan nå, og det vil jeg komme tilbage til senere, med organisk vækst, og 400, det kræver opkøb og fusioner og den slags. Til gengæld så kan vi nå op omkring de 90 eller højere på som andel, der er recurring revenue, og minimum en EBITDA på 30%, og formodentlig en væsentlig højere. Hvis vi så går tilbage til vores produkter, som jeg nævnte tidligere, så hedder de MarRisk, PortRisk og LandRisk, og de udgør det, der hedder Risk Intelligence System. Den kan man kombinere enkeltvis to eller tre sammen. Her har vi nogle screenshots, der bare viser det øverste lag af systemet. Der er flere lag i systemet, jeg vil ikke komme ind på det her. Men det er sådan, at man dækker det maritime, havnene, som jo både har en landsiderolle og en havne, eller en maritim rolle, og så den landbaserede side, som selvfølgelig har med den landbaserede transport. Hvis man har alle tre, så kan man dække hele sin supply logistics chain. Hvis man kigger på priserne, så ligger vi mellem 82 og 392.000 for modulerne inde på det maritime, og det er også baseret på, hvor mange skibe, som kunden opererer. Derudover så kan man have et antal lag, og de koster så imellem 30 til 100.000 kroner per lag. Og som sagt, antallet af brugere og antallet af skibe har også betydning for prisen. Til sidst så kan man vælge at få API-integration ind i sine egne systemer. Vi har nogle enkelte licenser, der går op til 1,2 millioner kroner. Det vi taler om på den maritime forretning, MarRisk PortRisk, det er transaktionssalg. Det vil altså sige noget, som en sælger eller en account manager kan gøre. Her har I et lille udsnit af vores kunder. Vores kunder opererer 15,4% af verdensflåden, består af shippingfirmaer, olie, gas, offshore, forsikring og meget andet på den maritime side. Derudover så har vi statslige kunder. Vi har 8 NATO-lande og NATO selv. Og her ser I 2 af vores kunder, den amerikanske flåde og den danske flåde sammen. Hvis vi så kigger på landsiden og LandRisk, så er det væsentligt mere komplekst, men også et væsentligt mere lovende marked på lang sigt. Vi taler primært med store globale virksomheder. Det gør så, at det er typisk komplekse organisationer. Det gør så også, at vi bliver nødt til at involvere, og de har så også komplekse krav til, hvad de skal kunne løse. Og det gør, at vi skal involvere væsentligt flere i processen med at lande de her kunder, og det tager væsentligt længere tid. Det er dermed en form for løsningssalg.
Hvis man kigger på, på det, så betyder det også, at der er højere akquisitionsomkostninger. Vi skal altså bruge flere ressourcer. Det betyder også, at vi har højere stickiness, altså vi kommer tættere ind i organisationen, end vi gør med den gennemsnitlige maritime kunde. Vi har derfor selvfølgelig også en højere abonnementsfee med en gennemsnitsfee, som vi beregnet til at være 425.000 i gennemsnit. Det er som regel globale virksomheder, vi har med at gøre, som allerede nævnt, og det er i første omgang med mange af dem, vi taler med, at deres europæiske divisioner, vi taler om, så det vil sige, at der kan være behov for mange flere brugere, når det bliver rullet ud. Den første store globale kunde landede vi i december sidste år, og det er Sony, som I ser her. Hvis vi kigger på de metrikker, som vi har, så har vi delt op her på den maritime side og den landbaserede side. Som allerede nævnt, så er det maritime transaktionssalg, hvor at det landbaserede er primært løsningssalg, men der vil også være noget transaktionssalg på den landbaserede side. Det er standardiserede produkter med ekstra tilvalg af forskellige lag. Det er standardiserede produkter på landsiden, men også med noget, der er bygget specielt til dem. Licensperioderne er 12 måneder. Der bliver betalt 12 måneder upfront, som allerede nævnt. Priserne har vi været inde på, hvad det ligger i. Det, der ligger vores gennemsnitsabonnement på den maritime side, er 127.500, det der hedder ARPU, og 425.000 på Landrisk. Add-ons er mellem 30-120 eller mellem 200.000 til 1 million på landsiden. Vi havde en vækst på ca. 15% på ARR sidste år, og vores gennemsnitlige kundealder eller licensalder er 7,1 år på maritim side, og 1 år, fordi vi kun har været i gang i 1 år på landsiden. Vi har 2 kunder på landsiden nu. De ældste er 17 år, og de ældste licenser er 14 år. Vi har en churn i Q4 på 0% og 1,4% for hele 2020, og vi fik lidt højere i Q1. Lifetime value ligger på cirka 1 million på det maritime, og cirka 3,3 millioner på landsiden. Recurring revenue ligger på cirka 81%. Eller hvis man regner vores rapporter med, på 88. Vi har forskellige måder at få vores kunder. Jeg vil ikke gå med ind i dem i detaljer, men det jeg kan sige, det er, at vores lead time for at få en maritim kunde på de maritime moduler på systemet er 4,5 måneder, hvor den er op til over et år nu her på Landrisk. Akquisitionsomkostningerne ligger på 84.000, og det vil sige, at det tager 0,7 år at indtjene den indsats, det har taget og kostet for at få den kunde. Det er så 0,6 på den netbaserede side. Lifetime value i forhold til, altså hvor mange gange får du penge igen, i forhold til den indsats, investering, som du laver, der hedder det 11,7 på det maritime og 14,7 på det landbaserede. Det vil ændre sig hen over tid, selvfølgelig. Det adresserbare marked, det hedder TAM, er 200 millioner på det maritime og imellem 2-4 milliarder på det landbaserede. Til at understøtte alt det her, så bruger vi en masse kræfter selvfølgelig på at tale med kilder og kommunikere med kilder i hele verden. Alle dem, jeg nævnte, vi har opbygget. Men vi bruger også ny teknologi til at arbejde med de data, vi har, og de nye data, som vi indhenter. Vi har gennemført, eller vi er i gang med en data- og AI-strategi, og fase 1, der havde vi en raffinering af vores eksisterende data og brugte maskinlæring til at systematisere det og gøre det hele søgbart. Fase 2 var et meget interessant projekt, hvor at vi automatiserede de her incidentrapporter på landsiden for Landrisk, hvor at vi både kunne få en forbedring af datakvaliteten, vi kunne gøre det meget hurtigere, og vi kunne spare 1300 timer. Så på den måde kunne vi få bedre kvalitet og spare samtidig. Og det er noget, der har stor betydning for skaleringsmulighederne. I år sætter vi et projekt i gang, hvor vi får automatisk indhentning på åbne kilder, altså ude på internettet, på mere end 100 sprog. Det vil så blive automatisk koblet op på vores produktionssystem. Fase 4 vil være, hvor vi begynder at forhåbentlig arbejde med rigtig AI, om man så må sige,
men hvor at det handler om, at maskinlæring og AI skal hjælpe med at lave analysen, sådan så at analytikeren kan spare noget tid og bruge mere tid på den resterende del af analysen og vurderingen, inden den bliver præsenteret for kunderne via vores platform. I 2020 blev vi som mange andre ramt af covid-19. Første kvartal startede rigtig, rigtig godt, og vi havde 16% fremgang. Men det var sådan set kun i januar, fordi februar begyndte allerede at kunne mærke sig. Det er fordi, at vi har forretning også i Asien, ud fra vores kontor i Singapore. Og i anden kvartal, der er stoppet alt nysalg. Ikke så meget, fordi folk ikke ville købe noget hos os, men mest fordi, at folks indkøbsafdelinger og alt andet lukkede ned, så vi kunne simpelthen ikke få gennemført ordrene. I tredje kvartal, der kom vi tilbage igen, og i fjerde kvartal gik det rigtig godt med 39% vækst. Det betød faktisk, at selvom der var alle de udfordringer, så kom vi alligevel ud med en vækst på 10% for året. I løbet af året gik vi i gang med nogle omkostningsbesparelser, hvor det var, formålet var at beholde organisationen, sådan så vi kunne køre videre, og vi sparede 19% på det, sådan så vi fik en meget stor stigning i vores EBITDA. Det blev stadigvæk negativt på grund af de kvartaler, hvor det ikke gik så godt i starten. Men vi fik også en stigning i resultatet, og i fjerde kvartal fik vi det første positive resultat nogensinde, i hvert fald siden i perioden. Nu kommer vi så til det spændende, det er, hvordan ser det så ud i 2021? Vi har vurderet, at i 2021 vil der stadigvæk være en form for impact fra covid-19. Vi regner med, at vi kan lave forretning nogenlunde, som vi gjorde i Q4, og derfor så er hele budgettet og forecast og guidance baseret på det. Hvis det bliver forbedret i forhold til det, så vil vi også have en positiv effekt. Vi regner med, at churn bliver ved med at være i 0-2% ramme set over hele året. Derfor vores guidance, der ligger mellem 18-20,5 millioner kroner, et positivt EBITDA og et positivt net cash flow og et ikke positivt resultat, altså negativt resultat. Til sidst, så hvis vi kigger på den lange bane, og det er selvfølgelig det, der er interessant, når man investerer i aktier, det er, at på vores vækstpotentiale, vi har fuld skalering i levering af Risk Intelligence System. Vi har fuld skalering i vores efterretningsrapporter. Vi har delvis skalering i vores advisory services, fordi noget af det er rent skræddersyet til kunderne. Vi adresserer det samlede supply chain market, som er 20 gange større end det maritime. Vi bruger de her processer på open source og på indhentning af data, som igen forøger vores skalabilitet, bare for eksempel se de 1300 timer, som vi sparede tidligere. Det sidste almindelige år, vi har haft, det var i 2019, der havde vi en vækst på 28% uden nogen indtægter fra LandRisk, fordi det var i ultimo 19, at LandRisk blev lanceret. Og hvis vi kigger på det her scenarie for vores vækst indtil 25, så vil vi lande på 67% med en 29% vækst, gennemsnitlig vækst. Så det vil altså sige stort set det samme, som det var i 2019, og så dog køre fremad igennem årene. Og man kan også se, hvordan at landsiden, den grønne, vil stige mere end det maritime. Hvis vi så kigger til sidst her på hvad hedder det, hvis vi laver et højvækstscenarie, og hvor vi kører på 39%, så lander vi netop på de 100 millioner, som jeg startede med at tale om helt i starten, da vi talte om vores langsigtede vækstmål. Det var, hvad jeg havde i dag. Tak for muligheden for at tale for jer, og jeg håber, at I finder det interessant, og jeg er klar til spørgsmål. Tak. Ja, hej Hans, tak for super gennemgang her. Der er kommet et spørgsmål her omkring, og nu må jeg prøve at se, om jeg kan sådan formulere, du har været lidt inde på, I vil gerne være Bloomberg inden for det her screening af sikkerhed. Hvad arbejder I med rent IT-mæssigt for at komme derhen, så I bliver det? Kan I komme lidt med det her, en der spørger? Ja, altså for det første er det jo digitale produkter, som vi leverer. Altså det er jo information ligesom Bloomberg. Man kan sige, hvis du kigger på et traditionelt SSAS-firma, hvis vi kigger på det, så er det jo nogen, der leverer en service, sådan så at andre kan putte data ind i det. For eksempel Salesforce, for at tage et godt eksempel. Hvor vi leverer ligesom Bloomberg data via en teknologisk platform. Så det er ligesom vendt om. Nogen kalder det service as a software, men det kan man så diskutere. Så det vi kigger på, det er jo selvfølgelig at forbedre den platform løbende,
men samtidig så implementerer det her maskinlæring og AI, som begynder at gøre det rigtig interessant, både i vores indhentning, i vores produktion og vores leverance til kunderne. Hvis man så skal se på de næste 5 år, der hvor I kunne nå 100 millioner, hvad er den største risiko for, det ikke lykkes for dig, tror du skulle pege på den største risiko, der kunne komme? Ja, det kan være mange ting, men det er klart, at hvis der skulle komme gratis, altså lad os nu bare sige rent teoretisk, at der er nogle organisationer, der begynder at lave nogle gratis produkter inden for det her EU til alle transportvirksomheder eller lignende. Det er nok det, fordi hvis vi kigger på vores konkurrenter, så har de lidt en anden vinkel. For det første, jeg er tilhænger af konkurrenter. Jeg vil gerne have sådan en blue ocean, hvor der er plads til os alle sammen. Og jo flere konkurrenter er, desto stærkere er markedet. Sådan ser jeg det. Det der med at være unik, det er ikke lige nødvendigvis godt, som jeg ser det. Men dermed sagt, den vinkel, vi har lagt på forretning, og det vi binder det maritime, havne og land sammen, det er der faktisk ikke nogen andre, der gør. Så der kan man sige, at det er lige der, hvor vi er unikke. Og der er meget få andre, selv af de større organisationer, som rent faktisk kan gøre det her. Vi har så brugt rigtig lang tid for at få det tilløb, der gør, at vi kan gøre det. Så jeg tror ikke, at man kan hoppe hurtigt ind og true den position, og det vi er i gang med at bygge op. Så det vil nok være den største trussel, hvis man skal sige det på den måde. Så lige på sidst her, hvor mange IT medarbejdere har I til at udvikle sig hele tiden af up to beat med de? Vi har 3, der sidder og arbejder med udvikling, hvor de 2 af dem er insourcet, altså de sidder hos os, og så har vi et partnerskab med Devoteam, som leverer alle de store blokke på vores AI og dataprojekt sammen med os. Så kan man sige, at vi er afhængige af eksterne partnere, men vi som virksomhed er simpelthen ikke stor nok, og vi er jo ikke en teknologivirksomhed, så det vil ikke give nogen mening at opbygge i hvert fald på kort og mellemlang sigt de her kompetencer. Jeg tror ikke engang, vi kunne rekruttere til dem, fordi altså, de her data scientists og de her specialister i AI og den slags, de vil ikke arbejde i sådan en lille firma, de vil ind ud steder. Derfor så arbejder vi med Devoteam på de store projekter, og så har vi nogen, som vi arbejder med siden 2014, der hedder Link Copenhagen, som er insourcet på den her opgave. Og så en projektleder, som står for det. Jamen Hans, tusind tak. Vi er nået igennem alle spørgsmålene, og tiden er vi faktisk også holdt, så ja. Tak for det. Selv tak. Og vi går videre til næste levende billede, det er Free Trailer, der er på podiet. Philip, værsgo. Ja, jeg prøver her. Er det godt, Philip? Det var den forkerte skærm, jeg fik på de der var den. Kan I se min skærm nu? Det kan I ikke, men. Der var den. Og så siger jeg. Kan I se min skærm nu? Det er super. Brian, kan du se min skærm? Eller? Giv mig lige et heads up her. Ja, jeg kan se det. Godt, tak. Men her for Free Trailer skal det selvfølgelig også lyde et tak for denne her opportunity til at præsentere vores selskab, vores fantastiske forretning, synes vi selv. Det har været nogle super spændende præsentationer, vi har hørt, synes jeg. Og som Hans sagde, så skal vi nu til noget helt andet igen. Og nu bliver det endnu mere jordnært, noget så simpelt som en trailer. Som vi jo alle sammen kender fra hverdagen. Og for dem af jer, der ikke kender Free Trailer, så har vi vel egentlig bare taget et udlejningsprodukt som en trailer, alle har brug for, og tænkt, at det var godt sharing economy, det her, og pakket det ind i en teknologisk platform, en app, som gør det nemt for kunder og partner at bruge det her koncept. Også tak til Spotlight for arrangementet her i dag. Det som jeg vil komme ind på her i dag, der jeg vil fortælle jer lidt om, hvem Free Trailer er. Jeg vil fortælle jer lidt om de kunder og partner, vi har. Så vil jeg komme lidt ind på nogle forskellige tal. Free Trailer har været her i mange år, så vi har lidt tal at vise også. Jeg vil fortælle lidt om
den strategi og de fremtidsudsigter, vi ser for os selv. Og så vil jeg vende tilbage til lidt om, hvorfor free trader kunne være en god investering. Når det så er sagt, så skal jeg lige gøre opmærksom på bunden hernede, hvor alt, hvad der bliver sagt her om fremtiden, det naturligvis ikke er en opfordring til hverken at købe eller sælge free trader aktien. Free trader, jeg kalder den her overskrift fra idé til vækst. Free trader blev startet på en simpel idé i tidernes morgen i 2004, på at hvis man kunne pakke en taxa ind i reklamer, så kunne man nok også gøre det med en trailer og lege den ud gratis. Og den idé blev lanceret over for IKEA i starten, og de synes det var en fantastisk idé, og IKEA blev faktisk Free Trailers første partner i Danmark. Siden gik det faktisk stærkt, og Silvan og Bilka støttede til. Vi vurderede faktisk allerede i 2010, at det var så stor en succes det her, så vi synes egentlig, vi skulle prøve, om vi kunne få succes i Sverige også. Og det gjorde vi egentlig sammen med IKEA til at starte med. Og i 2013 rundede vi 200.000 udlejninger på de trailer, vi har. Free trailer gør egentlig udlejningsprocessen nemmere og nemmere. Vi startede jo med en webplatform, men fandt jo hurtigt ud af, at mobiltelefoner og app i 2015, da teknologien udviklede sig, kunne bruges til også at håndtere udlejningsprocessen. Og vi lancerede faktisk vores første app i platform i 2015. I 2016, der startede vi også op i Norge, fordi nu gik det godt i Sverige, så hvorfor ikke også gå ind i Norge? Og det igen blev det IKEA, der blev vores indgangsvinkel. I dag har vi også City Self Storage, et lagerhotel, som også findes i Danmark faktisk. Og så har vi indgået i år en aftale med Coop, som vi kender også som en pendant i Danmark, men i Norge det er det en meget stor spiller på mange forskellige forretningsområder. I 2016 lancerede vi faktisk også en elektronisk lås, som i samspil med vores app gjorde udlejningsprocessen endnu nemmere. Vi fandt ud af at bruge appen til også at håndtere låsen, så man ikke længere behøvede at bruge en nøgle for at låse låsen op. Og nu synes vi egentlig, at vores grundlag for vækst var rigtig, rigtig meget til stede, og det ville vi gerne rejse nogle penge til. Og det gjorde vi så i 2018, da vi gik på børsen i Stockholm, Spotlight. Og samme år rundede vi også 300.000 udlejninger. De penge, vi fik ind i forbindelse med børsnoteringen, har vi brugt på at rationalisere og effektivisere og markedsføre os yderligere. Vi startede også op i Tyskland i 2019, og vi arbejdede videre med den elektroniske lås, vi havde lavet. Den var der selvfølgelig problemer med i starten, men vi har nu fået udviklet en lås, som er væsentligt bedre end den, vi kendte dengang, en version 2 af den. Så alt i alt bliver vores koncept bedre og bedre og forbedret hver dag. I 2020 rundede vi 400.000 udlejninger, så nu begyndte det rigtigt at gå stærkt. Og i 2021 forventer vi at runde i hvert fald 500.000 udlejninger. Ideen er jo egentlig bare, at vi putter et udlejningskoncept ind i en platform, hvor vi håndterer alt for vores partnere, som for eksempel IKEA, sådan så at de kan tænke på, sådan så de kan benytte deres ressourcer til at drive den forretning, de nu er sat i verden til, som de er bedst til. Vi sørger for alt omkring trailerne, fra levering til branding til service, kundeservice og hele fra A til Z. Og så samtidig får vores partner jo branding ud af det, når trailerne kører rundt i byen, og de får en service, som kunderne synes er fantastisk. Ja, det der er rigtigt, det man kan sige konklusion på det her er jo, at vi har rigtig mange års erfaring. Vi har været siden 2004. Vi har i forbindelse med vores børsnotering skabt et fornuftigt økonomisk grundlag. Vi har en fantastisk position på det skandinaviske marked, PT, og er på vej ind i det tyske, hvor vi også ser gode muligheder. Vi har en rigtig stærk stærke partnerrelationer, som jeg skal komme ind på om lidt. Vi har i alt 66 forskellige partner, som vi arbejder sammen med. Og de har tilsammen 375 steder eller lokationer, som vi kalder det, hvor trailerne kan hentes og lånes. Og vi er i dag på 1.900 trailer cirka.
Og så har vi jo en platform til deleøkonomi. Hvorfor skal man købe og eje en trailer selv, når man kan låne den også? Og vi har faktisk også en sund drift i dag. Vi har overskud på vores resultater, som jeg så kommer tilbage til lidt. Vi synes selv, at vi er kommet ind i en rigtig god stime. Vi har vækst over hele linjen. Det, der driver vores forretning, er jo, at kunderne har brug for og ønsker at leje en af vores trailer, eller låne en af vores trailer. Og nu starter jeg sådan nede i højre hjørne her, men her kan vi se, at væksten i antal udlejninger har været ganske fornuftig igennem de sidste 4 år her. Antallet af trailere, som jo selvfølgelig driver muligheden for at låne eller lave mange udlejninger, er også vokset pænt. Og antallet af lokationer hos vores partnere er vokset, og vores partnere er også vokset. Så vi ser en fornuftig vækst over hele linjen på vores forretning. Og de hænger selvfølgelig sammen, de her, men det er godt at se, at øget kapacitet i markedet også skaber øget forbrug og vækst i vores forretning. Det er jo fantastisk, at samtidig med, at vi har kunne vækste vores forretning så meget, som vi har, så har vi faktisk også formået at vende vores finansielle resultater fra minus til plus. Og vi forventer, at vi havde et fornuftigt resultat sidste år, og vi forventer at få et resultat i år på omkring 4-5 millioner kroner før skat. På en omsætning på mellem 47 og 50 millioner. Så vil jeg fortælle jer lidt om vores partner og kunder. Vi kalder partner, det er dem, hvor trailerne står, dem kalder vi for partner, og kunder, det er så dem, der kører rundt med dem. Vores forretningsmodel er meget simpelt. Vi har nogle partner, som betaler for at have vores service stående. 27% af vores omsætning kommer fra den del af forretningen, og de betaler simpelthen for den service, vi stiller til rådighed for dem og deres kunder, og de betaler for den branding og annoncering, de har ud af, at trailerne kører rundt i gadebilledet. Derudover så har vi en forretning på 73, eller tjener vi 73% af vores omsætning på, at kunderne rent faktisk låner vores trailer. Og det er gratis at låne dem, men vi har nogle tillægsydelser på produktet, som gør, at folk kan reservere den på forhånd, hvis de vil være sikre på, at de skal bruge den, når de skal flytte fra A til B, og vi tæller det forsikringer i forbindelse, hvis man ikke ønsker at have den risiko, der ligger i, at man kommer til at lave skade på traileren. Så det er sådan et stort set vores, det er vores indtjeningsstream her, der fordeler sig sådan her. De her tal er fra sidste regnskabsår. Vi kan sige, at vores partner er tilfredse og glade. Vi har rigtig mange partner, og det her bare er et lille udsnit af dem nede i bunden her. Og der er mange rigtig gode brands her, som vi arbejder sammen med. Vi er rigtig stolte af, at så mange ønsker at arbejde sammen med os. Og vi er også rigtig stolte af den udvikling, vi har haft i år på at kunne lancere mange partnerskaber med vores partner, som vi har vores trailer stående. Og det bekræfter os bare i, at vi har et koncept, som er brugbart og til gavn for både vores partner og kunder. Vores kunder er også glade og tilfredse. Det er jo klart, når man kan låne trailer gratis, så bør man jo være glad. Ud af 11.000 anmeldelser på Trustpilot og Google har vi faktisk en tilfredshed på 4,7 ud af 5. Så det er faktisk rigtig, rigtig flot. Så ja, det er vi stolte af også, selvfølgelig. Nøglen til vores succes, det er altså den, som jeg nævnte tidligere, det er den app, vi har. Det er den evne, vi har haft til at udvikle vores koncept og vores forretning hele tiden. Det har vi haft nogle rigtig dygtige folk, der har gjort igennem tiden. Og nogle visionære folk i spidsen for FreeTrailer. Og det er grunden til, at vi har kunne bevæge os i den retning, vi har. Det er klart, at i dag kan vi tilbyde vores partner, at de kan få vores produkter. De behøver egentlig ikke tænke så meget mere over det. Vi sørger for alt omkring det. Kunderne betjener sig selv. Og det, altså, det, man kan sige, at i den her coronatid har det selvfølgelig været helt fantastisk for vores forretning i sig selv. Ja, vi har en fantastisk app, viser det jo faktisk, at vi faktisk blev nummer 2 ved nomineringen til bedste app i 2019, og det var vi rigtig stolte af. Vi er selvfølgelig ked af, at vi blev nummer 1, men det må vi så se, om vi kan blive på et senere tidspunkt. Lidt om vores tal.
vi havde i sidste regnskabsår, som sluttede 30. i 6. en omsætning på 40 millioner, en omsætningsfremgang på 17,5%. Vores forretning bliver selvfølgelig drevet af de udlejninger, vi har, og man kan også se, at udlejningsvæksten har været helt fantastisk med 28,6%. Det, der er mest rigtig godt at bemærke her, er, at vores resultat før skat faktisk steg fra minus 3 millioner i 18-19 til 1,5 millioner i plus i 2019-20. Altså en forbedring på hele 5 millioner kroner. Så det er vi rigtig stolte af, og det er et vidne om, at vores forretning er kommet ind i den vækst, som vi er gået efter. For lige at følge op på, hvordan det så går her i det her år, så har vi aflagt vores halvårsregnskab, som var 31.12. Og der kan man se her i tallene, at vores omsætning og udlejningsvækst, den fortsætter, og det er fantastisk, og vi er rigtig stolte og glade over det her. Man kan også se, at vores resultat før skat, hvis vi sammenligner med året før, er faktisk steget med fra 600.000 til 2,5 millioner. Så rigtig flotte resultater. Og det er, som jeg siger, drevet af vores udlejninger. Her har jeg prøvet at stille antallet af udlejninger op måned for måned over året i 4 år. Hvor 18 er den blå for neden, og så kommer årene derop efter. Og der kan man bare se, at denne her kurve, den bevæger sig bare opad år for år, og den er jo rigtig flot i 21 også. Og hvis vi ser det lidt på en anden måde, vi har lavet en graf her over, hvordan et års rullende udlejninger, der er selvfølgelig lidt sæson i vores forretning. Folk vil hellere køre med trailer om sommeren end om vinteren. Og hvis man ruller vores udlejninger over året her, så får vi en rigtig flot kurve med en flot, flot vækst her i de sidste 2 år siden vores børsintroduktion. Jamen, lidt om fremtiden. Vi har fokus på 3 eller 4 områder, hvor vi kan forbedre vores forretning. Vi kan selvfølgelig få nogle flere antal trailer ud i det marked, som vi allerede er i. Vi kan gøre det til nogle af de partner, vi har i forvejen. Det arbejder vi med, hvis der er mulighed for det. Vi arbejder med at få nye partner. Vi kan forsøge at løfte kapaciteten på den portefølje af trailer, vi allerede har, og det kan vi gøre med nogle længere åbningstider hos vores partner. Vi kan forsøge at få en større omsætning per udlejning. Det kan være alternative indtægtsstrømme, altså det kunne være andre tillægsprodukter, vi kunne putte på her. Og så kan vi forsøge at få en højere udlejningsfrekvens, det vil sige, at den samme trailer måske kan komme ud og køre flere gange om dagen. Og det har den freelock, som jeg har snakket så meget om nu, altså elektroniske lås og vores app, jo bidraget helt voldsomt til, fordi det nu gør det nemt for kunderne at hente og aflevere, og man faktisk kan gøre det på alle tider af døgnet. De her 4 ting er jo noget, vi arbejder på for de markeder, vi er i dag. Det er Danmark, Sverige, Norge og også Tyskland. Men det, der jeg har så prøvet at illustrere ned i bunden her, at det er jo alt sammen skalerbart i de lande, man nu kunne forestille sig, at vi kunne ekspandere det her koncept til i fremtiden. Vores potentiale, vækstpotentiale, jeg plejer at sige, det er voldsomt stort. Det er kun et spørgsmål, hvor mange lande der er. Af de lande, vi er i dag, der er det jo så Danmark, Sverige, Norge og Tyskland, som jeg sagde. I Danmark har vi i dag 1134 trailere. Vi tror, markedet er 2.000. Og vi har en mål i år om at komme op på 1.200. I Sverige tror vi, at markedet er 4.000 trailere. Sverige er faktisk et større trailerland end Danmark. Og vi har i dag 568 trailere. Det passer ikke, vi er faktisk op på 600 nu. Vi tror, at vi har en målsætning om at komme op på 700 i år. I Norge tror vi, at der er et marked på 1.000 trailere. Og i dag har vi godt 150, så der er også masser af potentiale der. I Tyskland har jeg ikke skrevet så meget om, hvad jeg tror væksten er. Vi er lige startet i Tyskland i dette regnskabsår. Vi har kun 20 trailer. Vi er i Karlsruhe live hos IKEA. Vi tror, at markedet i Tyskland, det er jo et meget stort land i forhold til det, vi er vant til i Skandinavien, jo, er på 30.000 trailer. Alene IKEA har jo 57 butikker i Tyskland, så der er masser at tage fat på i Tyskland. Det her er egentlig for at illustrere bare, at vi har også potentialet på de markeder, vi er i dag, og det kan vi jo også se af de mange nye samarbejdsaftaler, vi laver.
Så udover at vi kan ekspandere til nye lande, så har vi også meget fokus på at gøre det endnu bedre i de markeder, vi allerede er i dag. Vi tror, at vi kom, i det her regnskabsår kommer vi til at lande på en 47-50 millioner i omsætning og et overskud på før skat på mellem 4 og 5 millioner. Vi tror, vi kommer til at havne på 2200 trailer i markedet, de markeder, hvor vi er. Og det er faktisk en vækst på 25% i antal. Vores antal af udlejninger regner vi med at runde 500.000 i år. Så for at summe op her, så synes vi, så er der grunden til, at man skulle investere lidt i Freetrailer, det er jo, at vi har et dokumenteret og gennemprøvet koncept inden for deleøkonomi. Vi har en skalerbar forretningsmodel, og en flerstrenget vækststrategi, som jeg sagde før, på både på vores eksisterende marked og nye markeder. Vi har en masse loyale partnere og mange tilfredse kunder. Vi har en fornuftig, solid erfaring og en stærk finansiel stilling i forbindelse med, som vi har opnået gennem den børsnotering, vi er kommet igennem for et par år siden. Så vil jeg bare slutte af med at sige, kom med på vores rejse her og download vores app, lån en trailer. Tilmeld dig vores Investor News på vores hjemmeside, så får du en mail hver gang, vi kommer med en nyhed. Så er jeg vel egentlig bare kommet til spørgsmålene her. Ja. Men jeg håber, jeg overholdt tiden. God ros for overholdt tiden der igen. Det er I gode til. Ja, okay. Fantastisk. Lad mig lige tage et par spørgsmål. Skal jeg lukke noget her, eller? Det skal jeg vel, ikke? Ja. Er det fint? Philip, du nævner nogle meget flotte tal og en meget, meget flot udvikling, I har haft her de sidste par år, må jeg sige. Noget af det, jeg tænker på, det er med, hvad med konkurrencen? Hvad med dem, der ikke har bil, for eksempel? Har I overvejet, hvem er jeres største konkurrent? Jamen, så vi har, altså vores konkurrenter er jo benzinstationerne, som jo har trailere stående, som de lejer ud til folk. Det er jo klart, at de er en konkurrent til os, men deres koncept er jo noget anderledes end vores. Altså, der er ikke rigtig nogen, der har et koncept som vores, hvor man kan få lov at låne traileren gratis. På en tankstation skal du betale for det jo, og du kommer meget hurtigt af med 400-500 kroner for at låne en trailer. Det kommer du jo slet ikke til hos os, jo. Så konkurrencesituation, ja, der er konkurrenter på markedet, der låner trailer ud. Jeg plejer, når jeg skal være lidt sjov, så plejer jeg at sige, at de går nok hen til tankstationerne, når vi ikke har flere at lege, ikke? Så. Okay, fint. Hvad med folk, der ikke har bil, for eksempel? Har I overvejet at lave et koncept, hvor I havde lejet store varebiler ud eller noget? Jamen, det er faktisk et område, vi har kigget meget på igennem årene, og vi har også langt med udviklingen af et koncept. Jeg ved ikke, om vi kommer med noget, hvornår vi vil gøre det. Når du siger det med biler, så vil jeg heller, eller med folk, der ikke har bil, så vil jeg hellere sige, at vi kigger jo også ind i en urbanisering, hvor folk sætter sammen i byerne, og hvor bilerne ikke må være der, og den slags ting der. Så vi har kigget meget ind i nye produkter, som en e-trailer for eksempel, som nogle af dem, der kender Freetrailer, ved, vi har lanceret her i år. Det kan også være elcykler og den slags ting, som jo også sagtens kan lejes ud i vores platform. Ligesom alle mulige andre ting jo i princippet kunne. Vi er egentlig ikke bundet af, at det skal være en trailer eller noget. Vi kan egentlig veje hvad som helst ud, jo. Hvad med, nu corona kan man sige, har jo været godt for nogle brancher og skidt for andre. Jeg ved i hvert fald selv, at jeg har lavet en masse nyt derhjemme og sådan nogle ting, og været i Silvan og Bauhaus og IKEA og sådan noget. Ser du det som risiko, at folk gør mindre det næste år, eller hvordan? Nej, det gør jeg egentlig ikke. Altså, du har ret. Vi oplevede faktisk, da coronakrisen startede sidste år, at et fald i antallet af udlejninger i de første uger, tror jeg det var. Og jeg tænkte, hvad nu, og hvordan skal vi forholde os til det her? Ingen af os vidste jo rigtigt, hvor det her ville bære hen af. Men meget hurtigt, som dig, så var der nok mange mennesker, der begyndte at rydde op derhjemme og i haven og hvad vi er. Så det første chok havde lagt sig, så begyndte folk at låne vores trailer igen for at få kørt tingene væk på lodspladsen og den slags ting. Så det er klart, at vi har haft glæde af coronakrisen, men altså, jeg ser ikke jeg ser egentlig ikke en risiko for, at folk holder op med at køre med trailer og flytte rundt på ting og sager og rydde op i garagen og i haven og sådan nogle ting. Så det. Ja. De køber også møbler og ting og sager hos vores partner. Ikke? Så. Hvad med næste marked? Nu så jeg, det er jo meget det nordiske og så Tyskland, og der var kæmpe potentiale. Hvad med USA for eksempel?
Altså, ja. Altså, vi har jo faktisk et selskab i USA, fordi vi har kigget på USA for nogle år siden. Jeg vil tillade mig at sige, at jeg synes, at på nuværende tidspunkt er der potentiale nok i Europa til, at vi nok vil koncentrere os om det i første omgang. Men altså, kommer der nogen og spørger os, om vi vil hjælpe dem med vores koncept i USA eller Canada for den sags skyld, så vil vi nok sige, jamen, lad os kigge på det. Philip, tusind tak. Det var de spørgsmål, vi nåede. Tak. Og vi går videre til næste levende billede. Dan Kahn Pharma. I kan se mig nu. Hvem er det? Kan du høre mig? Ja, kan du skrue lidt op for lyden? Er det bedre? Eller lidt tættere på mikrofonen måske, eller et eller andet. Er det bedre nu? Det er lidt lavt. Lidt lavt? Jeg prøver at... Kan du høre mig nu? Ja, jeg kan godt høre det, men snak højt i hvert fald. Jeg prøver at snakke højt. Alle tiders. Jamen, pænt goddag til alle. Mit navn det er Jeppe K. Rasmussen, og jeg er founder og direktør i vores selskab, som hedder Dan Kahn Pharma. Vi gik på børsen sidste år på Spotlight Stock Market og rejste i løbet af sidste år små 55 millioner totalt. Vi er lidt tidspresset, så jeg prøver at holde kort og starte med introduktion til selskabet og følge lidt op på, hvordan det går omkring selvindustrien med medicinsk cannabis i Danmark, som vi arbejder indenfor. Og så også kigge lidt på fremtiden for vores selskab, hovedsageligt med øjne på vores produktlinje, men også på vores go-to-market-strategi. Og Brian, du skal bare se til, at det bliver lavet, så du lige råber højt i går. Godt. Ligesom med alle de andre, så er der selvfølgelig nogle forudgående statements og noget disclaimer. Det er ikke noget, jeg vil trætte jer med. Det er noget, I kan læse meget mere om på vores hjemmeside. Dan Kahn Pharma, vi er det, vi kalder et biofarmaceutisk selskab, som udspringer af behandling og terapeutiske behandlingsmetoder fra cannabinoider, som blandt andet også er det, der stammer fra cannabis. Vi agter og sigter efter det, man kalder en værtskabelskrevet virksomhed, som vil sige, at vi arbejder med mere eller mindre alt, lige fra første biomateriale til vi står med produkterne ude på hylderne, ude på apotekerne og hospitalerne. Det fungerer både inden for det, vi kalder pyto, men også syntetisk, altså pytoplante og syntetisk, som er syntetisk fremstillet. Og det fungerer både under det, vi kalder godkendte og ikke godkendte lægemidler. En fælles nævner for begge to, i hvert fald for nuværende indtil videre, er, at det alt sammen er receptpligtige lægemidler, vi arbejder med. Selve strategien for selskabet bygger meget omkring den her IP-baserede strategi, hvor vi hellere har lidt mere fokus på selve formulerings- og administrationsdelen, altså det her med delivery systems, hellere det end at være en stor producent, som spytter en masse bulkmateriale ud, som vi ser rigtig mange af vores kollegaer gøre på Fyn. Måden vi ligesom, hvad kan man sige, eksekverer den her strategi på, det er gennem strategiske partnerskaber, men også i andre tilfælde gennem at opkøbe eller akkvirere af licensforhold eller IP til enten den her formulering eller det her administrationssystem, som det er leveret i. For at kort snakke om patientgrupper, så forholder vi os meget inden for det, der ligesom er blevet lavet rammer for i forhold til selvforsøgsordningen, som rigtig meget er centreret om smertebehandling. Men vi har en del udgangspunkt og prøver i lagt til at sige, at der hvor vi fokuserer, det er der, hvor medicinsk cannabis eller behandling med cannabinoider har vist nogle gode indikationer på behandling for områder, hvor der ikke findes, hvad kan man sige, behandling, som egentlig giver de ønskede effekter, eller har så mange bivirkninger, at man bliver nødt til at kigge på nogle alternativer. Så det er ligesom det skub, vi ligesom prøver at forholde os ind til i en forholdsvis bredde, uden at begrænse os selv. Skal vi prøve at gøre det lidt mere visuelt omkring det her med, hvad det er for et område, vi har fundet indenfor? Det kan bare være lidt forvirrende nogle gange. Så jeg prøver sådan at putte det ind i fire grupper. Vi har først og fremmest det her, vi kalder lægemidler, hvor der kun er meget få aktører. Vi har en ret makaber aktør inden for vores marked, som hedder G Pharmaceuticals.
som har to nuværende produkter på markedet. Det er legalt worldwide, kan du sige, alt efter hvad for en lægemiddelighed, vi arbejder inden for, om det er FDA, eller om det er EMA, eller you name it. Så har vi også det, vi kalder medicinsk cannabis, som er lidt mere et flyvsk term, kan man sige, som er generelt udbredt legalt, men vi har selvfølgelig nogen, der er lidt bagefter, og nogen, der er lidt foran. Der har vi også hele det her CBD Wellness Future-område, som også er lidt en gråzone i forhold til de forskellige elementer. Det er også lidt på sidespillende på med medicinsk cannabis, mere eller mindre legalt i første del af hele verden. Sidst har vi så det her område, som vi kalder rekreativ cannabis, som er det, vi i høj grad kender fra hele den her legaliseringsdel, vi ser i staterne i USA, men også i Canada. Herhjemme i Europa har vi i Holland, og vi har Portugal, som er nok de mest nævnværdige. For ligesom at indtage vores forretningsområde, så kan I se nogle cirkler her. Vi udspringer af det, der hedder medicinsk cannabis, medical cannabis, men har i tidens takt med udviklingen af branchen måtte se os nødsag til at kigge ind i os selv og sige, at vi også begynder at kigge mere og mere over på godkendte lægemidler og distribuering af disse. Det vil jeg være lidt tilbage til. For sådan kort lige at snakke lidt om forsøgsordning, så er den jo lidt speciel i forhold til, hvis man kigger på, hvordan man normalt launcher og introducerer lægemidler. Forsøgsordning var jo egentlig det, man ville nok kalde en. Ja, det var et opråb fra en stor publikation omkring, at der ligesom behøvede et alternativ for, at der skulle være en legal adgang til behandling af sin cannabis. Hvor normalt ser man jo den typiske klinikervej, hvor man ser en fase 1, 2, 3 og you name it hele vejen igennem. Hvor det her var udspring fra politisk og et patientorienteret område, kan man sige. Og ligesom skulle skabe en legal adgang for patienterne til behandling af sin cannabis. Udover det, så har ordningen også skabt nogle ret lukrative forhold, jeg kalder det, for de producenter, som har valgt at sætte sig i det danske marked i forhold til det framework, vi spiller inden for. Blandt andet i forhold til vores frie produktionsmuligheder og dertil også vores eksport. Hvor hvis man kigger på det overordnede billede i Europa, så er tendensen, at man har rigtig mange ordninger inden for udskrivningsdelen til patienter. Men det med at have en egen produktion, altså en indlandsproduktion, det er man ikke stor tilhænger af. Så der er rigtig mange lande, som i høj grad er afhængige af import. Det skal jo så der til også siges, at selve forsøgsordningen, det er en forsøgsordning, som bare over 4 år, og vi kører faktisk på sidste år nu, den blev vedtaget 1. januar 2018. Og vi afventer en evaluering af vores kære sundhedsminister, Magnus Heunicke. Den skulle have faldet sidste år i sommeren, men på grund af corona og alle de her ting, vi kender, så er det også blevet udsat som så meget andet. Vi har dog en stærk vending til, at det sker rundt om hjørnet på det, og snart, og er også ret fortrøstningsfuld i forhold til den, hvad kan man sige, den videreførelse af ordningen og den omfang. Kigger vi på medicinsk cannabis i Danmark og de recepter, der ligesom er, hvordan det hele beholder sig, så ser vi i dag, at der er omkring det her, det er nyeste nummer fra Q4, 2020, lidt over 6.000 recepter er blevet udskrevet, hvor 3.500 af dem cirka er blevet udskrevet uden for selve forsøgsordningen, det vil sige, at det enten er gennem godkendte lægemidler eller gennem den magistrelle ordning, som vi kender, som vi også vil komme til lidt på senere hen. Hvor 2.700 af de små 6.000 recepter kommer gennem forsøgsordningen. Hvad der er rigtig, hvad man skal virkelig bemærke i de her slide, det er den sidste statement, som også er noget, vi er rigtig meget prøvet at indsætte i den her problematik omkring, at der er nogle helt forfærdelige mørketal omkring behandling og selvmedicinering af medicinsk cannabis. Og gennem rapporteringer og andre research-veje, vi har gjort os, blandt andet gennem en større forskningsgruppe med nogle patientforeninger, ser vi, at det faktisk er 80% af alle patienter i Danmark, som enten er i behandling eller har været i behandling, som egentlig, hvad kan man sige, er ekvivalent og selvmedicinerer sig med medicinsk cannabis uden om lægens recept. Og det er selvfølgelig et kæmpe problem, og det er noget af det, som vi selvfølgelig har sat i verden for til at skulle gøre en forskel omkring. Kigger vi på, hvordan selve, hvad kan man sige, branchen, industrien, den har udviklet sig, så
så vi egentlig, at det hele det kom afsted, som vi havde håbet på. Vi havde nogle produkter på markedet fra dag 1. Vi kan så diskutere, om det var de rigtige produkter. Vi fik senere hen en af vores kollegaer, Stenokær, med på bølgen, og de fik i slutningen af 2018 cirka 3 olieprodukter på markedet. Desværre for alle, både patienter og Stenokær selv, så måtte vi se, at de her produkter hen omkring 2019 sommeren måtte blive trukket tilbage på grund af noget compliance issue med deres partner. Og det satte virkelig en kæmpe hjul omkring udskrivning af medicinsk cannabis, specielt på grund af den her meget latente produktportefølje, som vi ser. Selve produktportføljen på det danske marked, der indeholder sig omkring hovedsageligt den største aktør af nogle af de Kangaroo, som ligger nede i Kolding. De har et produkt på markedet, de importerer på Holland, som hedder Vitopan. Og det her produkt, det er et tørret blomstprodukt, som skal indtages som en te. Noget, som både patient og læge har lidt svært ved at forholde sig til, og vi mangler virkelig noget bredt og dybde i ordningen for, at begge parter ligesom kan se sig selv i øjnene med det her, og vi kan få kørt det ordentligt skub igen. Dermed sagt, tror jeg ikke, at vi egentlig har mistet momentum i branchen. Selvfølgelig mistede vi noget hen over sommeren 19, men som vi også ser på tabellen til venstre her, så har vi egentlig fået det fint reetableret igen, og man kan egentlig sige, at det, som der gik tabt i selve forsøgsordningen, det er egentlig kanaliseret sig igennem til det, vi kalder den magistrelle ordning. Og den magistrelle ordning, det er det, man kalder, det svarer til, at du igennem din læge kan få bestilt en formulering af recept til et hospital, som så har et tilsvarende produktionsenhed i det her tilfælde, som så blod for optag, som så kan fremstille den her formulering til dig. En knap så kommerciel vej at gå, kan man sige. Og det er selvfølgelig noget, vi agter at køre tilbage i de baner, vi så helt ind til sommeren 2019. Hvad der også er bemærkelsesværdigt, det er så at kigge på de her godkendte lægemidler inden for behandling med cannabinoider, hvor vi helt frem til 2020, sommeren har haft det her ene produkt på markedet, som hedder Sativex. Omkring sommeren sidste år fik vi så introduceret det her yderligere lægemiddel, som hedder Epidiolex, som også er et lægemiddel, som kommer fra GV Pharmaceuticals, og det har virkelig sat skub i tingene, i og med det her, det er også et oralt olieprodukt, som lægen lidt mere kan forholde sig til. Og det skal dertil også siges, at lægerne også har nogle komplikationer omkring den nuværende forsøgsordning, som vi selvfølgelig også håber på, vil blive evalueret i den nye evaluering, hvor man blandt andet kigger ind på, at i den nuværende forsøgsordning, der hæfter lægen for alt ansvar omkring alle tænkelige bivirkninger. Ikke at det er noget, der skal løbe øjenbryn i forhold til den rapportering, der har været indtil videre, men af rent princip, så giver det bare nogle. Det er en større dealbreaker, end man lige tror, man har for mange af dem. Og med det sagt har vi jo som virksomhed været nødsaget til at sige, hvordan kan vi kigge ind i det her med respekt, både for vores investorer, for os selv, for patienter, for hvordan vi kan komme videre. I givet fald, at de her tendenser i den nuværende forsøgsordning, vi skulle fortsætte. Og i den forbindelse har vi ligesom været ude og scout markedet. Det er ikke nogen nem opgave, fordi at de her clinical stage companies rundt omkring i verden, dem er der ikke mange af, som for eksempel i en forsøgsordning. Vi er nu kommet til det punkt, at vi har underskrevet et letter of intent med et selskab, som hedder Tito Biafarma, som er placeret i Canada. Og det forholder sig for nuværende omkring aftalen med 3 lægemidler, hvor vi henholdsvis har det her lægemiddel med Juka, Quicksleep, og så har vi et lægemiddel, der hedder Fabula Versa. En Juka er egentlig et en-til-en produkt af Quicksleep, som egentlig bare har en tidligere market launch, i og med at det ikke er et godkendt lægemiddel. Quicksleep og Fabula Versa går i begge to efter at få EMA registreret, så det er gennem den europæiske lægemiddelsmyndighed, som så giver os de her samme forhold, som vi ser med GF-Mosylkøds. Altså vi slår ind på nogle forhold med konventionelle lægemidler og de samme tilskudsordninger hele vejen rundt, som vi kender fra den normale tilgang til alle de her ting. Quicksleep, det er en lægemiddel, som er indikeret mod, man kan sige, avancerede smerter, og specielt omkring det her med gennembrudssmerter, som typisk er, men man skal nok se det her som et supplement til behandling af stærke opioider, som for eksempel morfin. Ligeledes har vi det her Fabula Versa-produkt, som går ind og er et supplement til et appetitstimulerende produkt,
specifikt henvendt i det her tilfælde mod folk, som gennemgår kemoterapi, og i den forbindelse har problemer med at holde med en viser og falde med hele den proces, vi kender. Men også relateret til andre, hvad kan man sige, anoreksi-lignende tendenser i forhold til vægttab, blandt andet med AIDS. Hvad der også er værd at bemærke i aftalen, det er, at vi har i den ongoing proces, altså det her det er long term, hvad kan man sige, partnerskab, vi indgår, har den videre ret til hele pipelinen omkring de mulige nye lægemidler, som Citra Biopharma lige måtte introducere inden for området omkring smertebehandling. Kigger man på sådan det competitive overbillede i dag, så nævnte jeg tidligere det her Kangaroos produkt fra Betocan, som er den her blomstprodukt, som bliver anbefalet og optaget som en te. Derudover har vi også et produkt, der hedder Cetamin, som bliver importeret fra en af vores kollegaer på Fyn, som hedder Aura Nordic, som I sikkert også kender jer, der arbejder inden for vores linjer. Det, som er lidt specielt ved det her Aura, det her Cetamin-produkt, det er, de har kun lanceret et produkt på markedet, og det er en gel capsule. Og den er utrolig potent på den del, der hedder THC, som er den psykoaktive del. Det vil altså sige, at man har utrolig svært ved at indtræffe i en sådan behandling, som jeg i hvert fald også personligt sætter store spørgsmålstegn ved selv. I og med, at det heller ikke er noget, man bare lige, men man kan bare ikke bare lige en gel capsule til 3 stykker, som man gør med sammen det. Alt sammen noget, som vi selvfølgelig har tænkt os i at komme i møde og give noget konkurrence på, men mest af alt for at sige, at vi skal have nogle behandlingsformer, som både giver den fornødne dybde og bredde for patienten, specielt med hensyn på at kunne indtræffe i en ordentlig behandling, hvilket ikke altid har været tilfældet med de andre produkter. Her har vi nogle gel capsules og nogle oils i pipeline gennem nogle partnerskaber. Vi har en henholdsvis Medifarm Labs, som er amerikansk, kanadisk / australsk selskab, og videre også et eksklusivt samarbejde med nogen, der hedder Canisher Therapeutics, som er siddende nede i Israel. Yderligere er det også spændende at kommentere på et produkt, som Canisher har i pipeline med et andet selskab, et svensk selskab, også noteret, som hedder Libro, omkring en patenteret teknologi, som hedder Aquano, som er en topikal løsning, som vi håber på at komme ind og gøre en rigtig stor forskel på folk med hudproblemer. Går vi lidt længere ned og kigger på markedet for de godkendte lægemidler, så har jeg også været lidt inde på det tidligere. Vi har det her Sativix-produkt, og vi har det her Epidiolix-produkt, som henholdsvis henvender sig til multiple sklerose og epilepsi. Og det er jo på lige vilkår her, vi ønsker at introducere Quickslip og Badura Versa. Og vel at mærke ikke i konkurrence med hverken til Tivex eller Epidiolex i forhold til de target groups, de har, som vi har kæmpe store forventninger til. Og det er, for at sige det pænt, lidt en game changer for os som selskab. Det tror jeg, man roligt kan sige. Så har vi så også en magistrel ordning hernede, den vil jeg ikke komme for meget ind på. Jeg har lige pointet de to mest makabre, som er dem, der bliver udskrevet mest, men der er selvfølgelig flere. Og igen en knap så kommerciel tilgang til måden at bygge den her forretning på. Og sidst nogle produkter, som kan udskrives på en udleveringstilladelse, som er en lidt mere kompliceret proces. Altså, det er nogle produkter, som ikke er godkendt i Europa, men i det her tilfælde har der placering i USA og Canada, amerikanske. Kigger vi så lidt på vores go-to-market-strategi, som jeg også synes er rigtig interessant, så vil jeg gerne highlight den her Tetra-aftale igen, i og med, at vi har det, vi bygger på nu, det er selvfølgelig stadig LOI, og vi forhandler lige nu, og håber på, at snart kunne kommunikere noget mere omkring udfaldet af, hvordan det her bliver sat sammen, men det forholder sig jo sådan, at vi har eksklusive rettigheder i hele Skandinavien, plus Finland, og vel at mærke yderligere også Tyskland. Og det her, det kan blive kæmpestort. Vi kigger ned i et marked på, ja, vi har en større stat, der hedder, baseret på nyeste tal fra 2020, til 165 millioner euro, og det er alene på den tilskudsberettigede del, altså det er ikke inkluderet de private aktører med siden af, som kører rundt op om den del, som ikke er tilskudsberettiget. Og det er tilsvarende cirka 340.000 recepter. Og det, som så er interessant i det her, det er at kigge på, okay, hvordan bliver de her lægemidler så egentlig udskrevet, hvor man kan se til højre, nu er det både Danmark og Tyskland, og det er, som tidligere nævnt, rigtig meget inden for smerteområdet.
Og det er jo præcis det, vi agter at søge med i hvert fald det ene af vores præparater, vi kører ind med Tetra Biopharma. Så hele delen omkring penetrationen i Tyskland, den forholder sig omkring de her IP-baserede lægemidler med Tetra Biopharma, til dels også det her potentielt lægemiddel med Cannashore, og så også vores råmaterialer, som vi har. Vi har jo en produktionsenhed i Jylland lige nu, som agter at producere derned til. Vi havde selv nede i Tyskland alene sidste år på, jeg tror, den del, den udgjorde omkring 80 millioner euro alene, bare på råvaredelen. Så der er plads til aktører, og det er noget, vi skulle kigge. Kigger man så mere på Danmark, Sverige, Norge, Finland, som vi også er med her med vores andre aktører omkring Midtham, Malt og Cannashore og også Tetra Biopharma, så kigger vi mere ind mod et marked, hvor vi ser utrolig latente konkurrenceforhold, markedskonditioner, hvor vi ser en stærk mulighed for at kunne opbygge en stærk position set med, hvad kan man sige, market shares, for at sige det sådan. Og det er noget af det, vi arbejder i fuld kraft på lige nu, at få ud hele den her kæmpe store salgsorganisation ud over specielt med Tyskland, som er kæmpe stor. Så ja, jeg tror, det må være ordene for mig for nuværende, så det er egentlig mest, jeg glæder mig til, det er spørgsmålet. Ja, hej Jeppe. Tak for præsentationen her. Noget af det, som du var lidt inde på i starten, det her med den her forsøgsordning, der skulle forlænges, som har trukket ud på grund af corona, eller hvad den er. Var der noget, der blev godkendt i Sverige her for nylig, som de vedtog i eller andet? Og hvad forventer du med Danmark? Hvornår tror du, at der eventuelt sker noget? Jeg tror alt, de vil kommentere på hverken Norge eller Sverige. Det kører lidt frem og tilbage, og der kommer lidt for forskellige meninger. Men jeg kan kommentere så meget på, at vi så i sidste uge, vores kære sundhedsminister ude og i en skriftlig indikering af, at der meget, meget snart vil komme en indkaldelse til forhandlinger omkring den videreførelse af den nuværende forsøgsordning. Ja. Ja, så det er vel en stor trigger for jer? Hvad siger du? Ja, det er vel en stor trigger for jer? Det er det jo til dels. Nu kan man sige, nu spiller vi også ind på andre områder omkring den her aftale med Tetra Biopharma, som ikke fungerer under forsøgsordningen, men fungerer under det, vi kender fra den konventionelle tilgang til lægemidler. Dog stadigvæk med behandlingsformen i cannabinoider, men helt klart, altså det er en stor milepæl, som skal lukkes. Men som også tidligere kommunikeret i forhold til det skriv, der er blevet lagt ud omkring tankerne til, hvordan man kan videreføre det, så er vi er ret fortrøstningsfulde omkring, hvordan det bliver ført videre. Jeg tror selv på en forlængelse. Jeg tror ikke på, at vi kan gøre det permanent nu. Vi har simpelthen ikke nok evidens og nok til at bygge på at sige, at vi skal gøre det her til en permanent ordning. Men jeg tror på, at vi kommer til at videreføre det, og jeg tror også og håber på, at indholdet i selve ordningen kommer til at favorisere patienten mere, end vi ser lige nu. Fordi det er på mange fronter ret kritisabelt, spørger mig. Hvem er det, man ser, når man ser på det her cannabismarked, sådan noget i USA og Canada, sker der jo rigtig meget, og flere og flere stater i USA legaliserer, og der sker meget derovre. Er det noget af det, I også kigger hen i, eller hvad? Nej, det gør vi ikke, men vi bliver tit sidestillet, men lad mig sige det sådan. Altså, det er jo vigtigt at grave de her forskelle mellem det, vi kender som et rekreativt marked, som meget af det, det forholder sig til over i det amerikanske og amerikanske. Hvor i Europa har vi jo mere eller mindre kun de her medicinske forhold. Det er vel utænkeligt at komme på et eller andet tidspunkt, men jeg tror aldrig nogensinde, det bliver en boldbane, vi som Dancan Pharma kommer til at spille ind i takt med de høje standarder, vi sætter for os selv i produktionsforhold og hele vores tilgang til markedet. Så det er ikke noget, vi har en interesse i, men igen, vi bliver tit sidestillet med det og sat i relief med det på godt ord, lad mig sige det. Jamen, super fint, du lige kommer med den forskel der. Meget, meget fint. Det var, hvad vi nåede, Jeppe. Super tak, og tak til alle fem selskaber, der præsenterede det. I hvert fald en stor variation, som investorerne kan dykke ned i og se, og om noget af det matcher deres præferencer. Så tak til alle sammen. Og ellers vil jeg bare sige, ja, god aften. Så det herfra. Jamen, selv tak. Ja, selv tak.